Denne gang er den dansk, og tiden er 68,64 til Gunilla Ernst og Lorten Holstein. Vi leder os videre til den svenske Clara Lindgren og Naomi. De har startet nummer 2. Start nummer 3, Kajsa Andrén og Athena. De holder sig klar på banen. Og start nummer 4, Ole Kristoffer Nieland holder klar i slusen. Start nummer 5, Christina Timborg Jacobsen holder klar på opvarmningsbanen. Og så kan jeg oplyse rytterne om, at start nummer 18, Andrea Øj Gregdal, og start nummer 30, Kevin Melby, kommer ikke til start.